Ja. Vi læser fra 2. Korintherbrev, kapitel 2, vers 12. Paulus skriver: Da jeg kom til Troas med Kristi evangelium, havde Herren alt åbnet en dør for mig. Likevel var jeg urolig, fordi jeg ikke fandt Titus, min bror. Derfor tog jeg farvel med dem og drog videre til Makedonia. Men Gud være tak, som i Kristus altid fører os frem i triumftog, og gennem os spreder duften af kundskaben om ham over alt. Du har hørt om de romerske hærførere, som havde vundet slag, og som havde kejserens behag. Hvis det behagede kejseren, så skete det altså, at han gav en hærfører, som havde vundet et triumftog. Han fik lov at dra ind i Roma sammen med sine soldater. Han selv stående på en liten vogn med en hvid hest foran, med laurbærkransen rundt panden. Og ved siden af soldaterne, så gik også krigsbyttet. Slavene, de overvundne, som var taget til fange, de bar både krigsbytte i form af det, man havde taget fra de besejrede, men de bar også røgelseskar. Du ved, de havde ikke fået vasket sig på længe, og stanken i Roma var helt sikkert ganske så stærk fra en kloak, som gik åbent i gatene. Hvordan skjulte man al denne stanken? Man sørgede for at bære med sig masser af røgelse og vellugt, som på den måten gik i næseborene til de, som stod langs ruten og hyldet hærføreren. Det var triumftoget, og det var et højdepunkt. Det var som at stå øverst på sejrspallen i dagens OL, ikke sandt? Du fik alverdens opmærksomhed, og du blev hyldet fra alle kanter. Paulus bruger det billede i dagens tekst fra 2. Korintherbrev 2. Og han gør det i en vældig interessant og spændende sammenhæng. For han siger i det ene øjeblik: Likevel var jeg urolig, fordi jeg ikke fandt Titus, min bror. Derfor tog jeg farvel med dem og drog videre til Makedonia. Paulus, han oplever, at der foregår en smædekampagne i menigheden i Korint. Der er dels kommet nogle nye, som kalder sig apostler, som prøver at forplumre evangeliet. Og samtidig er der nogen i menigheden, som mener, at han er en vendekåbe, som snurrer sig efter vinden, fordi han har aflyst et besøg og sendt et brev med Titus i stedet. Og hvordan vil de tage imod det brevet? For det var krast. Han havde sagt tydeligt fra. Vil de blive rasende, eller vil de acceptere det? I denne uroen kommer han til Troas. Vi er fortsat på nordvestkysten af Lille Asia. Det er derfra bådene går over til Hellas, hvor Titus altså er dratt med brevet. Og Paulus er urolig. Han siger ret ud: Da jeg kom til Troas, havde Herren åbnet en dør for mig. Det lå til rette for at blive i Troas. Folk blev frelst. Nye kom til tro. Men trods dette, så er Paulus altså så urolig, at han klarer ikke at blive i Troas, for han går det i Korint. Og dermed sætter han over strædet til Hellas for at rejse Titus i møde. Og hvis du har Bibel med dig, så slå op i kapitel 7. Og så læser jeg en gang til vers 13 her i kapitel 2, og så læser jeg videre i vers 5 i kapitel 7. Likevel var jeg urolig, fordi jeg ikke fandt Titus, min bror. Derfor tog jeg farvel med dem og drog videre til Makedonia. Og så fortsætter han: For heller ikke da vi kom til Makedonia, blev det lettere for os. Vi mødte bare modgang, ydre strid og indre angst. Men Gud, som trøster de ydmyge, gav os nyt mod, da Titus kom. Ikke bare ved at han kom, men også fordi han selv havde fået nyt mod hos dere. Han fortalte, hvordan der længtet og var bedrøvet, og med hvor stor iver der nå støtter mig. Dette glædede mig enda mere. Ikke tænk på apostlene som sådanne glorificerede amerikanske skuespilfigurer, som altid har håret liggende helt ret, og som går i de flotteste dragter, og ser ud som en gud, ikke sandt? Vi har set dem på film nogle gange. Apostlene, det er hverdagsmennesker,
Og du kan være helt sikker på, at håret lå ofte i usse, og dragten var både skitten og sliten, for de hadde ingen penger at købe nyt for. Der var ikke mye glans om det at være apostel, enda så stort det var. Og her møter vi altså apostlen Paulus i så dyb krise, at han klarer ikke at holde sig i ro i Troas, enda folk bliver frelst. Han må videre, for han må høre, hvordan det går i Korint. Og der kommer Titus. Og der kommer han med gode nyheder. Og vi hører, hvordan han sukker og puster ud dybt, og hvordan glæden fylder ham. Men før han er så langt, så bryder han altså af og siger midt i sin krise, midt i sin angst: men Gud være tak, som i Kristus altid fører os frem i triumftog, og gennem os spreder duften af kundskaben om ham overalt. At være apostel, at være Guds udsendte med fuldmagt, himmel, ambassadør på jorden, men ytre set, hånet, spottet, afvist, overkørt. Og de stod ikke med hatten i hånden, hverken i Korint eller andre steder, om der kom en apostel. Nej, tværtom. Han blev udsat for smittekampagne, han blev udsat for bagtalelse, han blev udsat for kritik. Og så bryder han altså af midt i sin krise og siger: Gud være tak. Ja, for midt i krisen ved han: jeg er i Kristi triumftog. Jeg er i Kristi sejrstog. Og så får du en uendelig lang parentes her i 2. Korintherbrev, helt fra kapitel 2, 14 og ud kapitel 6, ja, ind i kapitel 7, så lang er den. Paulus giver os en vældig lang parentes. Hvorfor? For at tegne for dig og mig og for læserne i Korint, hvilken utrolig tjeneste han og vi deler som Kristi fanger, som Kristi frigitte. Det ser ikke ud af mye, men det er uendelig stort. Du ser det ikke med det blotte øje. Du trænger Guds ord for at se det. Men der, hvor Guds ord får lov at tegne det for dig, hvad det er at høre Jesus til, der føder det lovsang, som hos Paulus. Og han får altså lov til, midt i krisen, at være fokuseret. Han får lov til, midt i krisen, at holde fast. Det er vanskeligt. Ja, jeg er urolig, men jeg er i Kristi sejrstug. Hvordan er det? Lad mig få lov at læse fra kapitel 4, vers 8. Vi er altid presset, men ikke knækket. Vi er rådvilde, men ikke rådløse. Forfulgt, men ikke forladt. Slået ned, men ikke slået ihjel. Og kapitel 6, vers 10. Vi sørger, men er altid glade. Vi er fattige, men gør mange rike. Vi har ingenting, men ejer alt. At være en kristen er i sandhed en mærkværdig tilværelse og en mærkværdig situation. Ytre set altså ingenting at råbe hurra for. Vi er slået til jorden, vi er presset, vi er fattige. Nej, det er så vist ikke udtryk, som siger noget om et herligt og let liv. Og midt i dette, så våger altså apostlen at holde fast. Vi er Kristi frigitte. Vi er med i Kristi sejrstog. Vi er de, som ingenting ejer, men ejer alt, nemlig i Kristus. Ikke undre dig, om du synes, det er rart at være en kristen. For det er en sådan dobbelt situation, siger det Nye Testamente. Jeg er ny og gammel på samme tid. Jeg er delagtig i al himlens rigdom, og er kanskje samtidig en af denne verdens små, foragtede, oversætte. Der er ingen modsætning. Det er to sider af samme sag. Og det, som Paulus tegner for os i teksten her i 2. Korintherbrev 2, det er billedet af et mærkeligt tog, som går gennem verden, fra pinsedag og til Kristi genkomst, som går gennem alle slægter og på tværs af alle folkeslag. Det er fiskere, det er toldere, det er mennesker uden status og uden anseelse. I de første menigheder kan du regne med, at de fleste var slaver og kvinder. Ingen af dem havde social status, de var absolut på bund. Men disse mennesker har fået lov at gribe det. Kristi discipler, Guds barn, delagtige i al den himmelske verdens åndelige velsignelse, grænseløst rige.
Og jeg skulle ønske, at ånden i dag ville åbne dine øjne, så du våger at se dig selv i dette sejrstuget. Slik at du med Paulus våger at sige, Gud være tak. Ja, det går op og ned. Følelser skifter. Oplevelser skifter. Du møter sygdom, du møter problemer i familien, du møter bekymringer omkring pengene, du har det vanskeligt på den ene og den andre måten. Gud være tak, som altid. Ikke bare en gang iblandt, når vi føler det, men som altid, enten du føler dig der eller der, altid fører os i sejrstug i Kristus. Du skal få lov at bede den bøn og takke om igen og om igen. Også når tårerne løber, og du er fortvilet, fordi ting går i stykker omkring dig, og du ved ikke, hvad du skal gøre. Gud være tak, som altid fører os i sejrstug. Jeg er en del af sejrstuget. Gud, hvad er det, du gør for nu? Jeg skjønner ikke, hvad som foregår. Jo, siger Gud. Jeg er i færd med at åbenbare min herlighed. Og min herlighed åbenbares ikke gennem kæmpe åndelige helter, som strutter af muskler, men i et svagt folk, som er helt afhængig af Guds kraft. Vi skal møte det, når vi kommer til kapitel 12 en gang ud på våren. Når jeg er svag, der er jeg stærk. Når jeg er kraftesløs, der er jeg stærk. Når jeg bærer korset, og det gør vondt, der er jeg stærk. Men styrken er ikke en følelse. Styrken er ikke, at jeg løber rundt og siger heja, heja og halleluja i alle sammenhænger. Styrken er, at jeg er bundet til ham, som er kraftens kilde og livets kilde, Jesus selv. Og får lov til fra ham, dag for dag, at overleve i det, han holder mig oppe i troen og holder mig fast i samfundet med sig. Og ja, jeg ville nok gerne have det anderledes. Jeg ville nok gerne have det sådan, at vi kristne, vi var dem, som ligesom strålte. Se på ham, se på hende. Det er ikke slik, og slet ikke i dag i den vesterlandske kristenhed, hvor vi til de grader er på tilbaketug. Men vi er i Kristi sejrstug, også vi. Og midt i din svaghed, så er det Gud åbenbarer sin kraft. Han er så stor. Han er så stærk. Kraften af Golgata er så vældig, at han er mægtig til at holde lille dig med dine synder, med dine nederlag, med din sygdom, med dine bekymringer. Han er mægtig til at holde dig fast i nåden og bevare dig som Guds barn. Og så må jeg igen og igen kaste mig på ham, for Herren, nå er det det, og nå er det det, og nå er det det, og hvad skal jeg gøre? Og Herren har vej, og Herren holder fast, og Herren fører igennem, og nu sitter du her, og har nået en anselig alder. Stop et lille øjeblik. Se dig tilbage. Hvordan kom du så langt? Jo, jeg var så vældig troende. Jeg var så vældig god til at læse Bibelen. Jeg var så vældig bedende. Jeg havde så mye åndskraft. Nej, du ved jo, det er løgn. Du ved, det var ikke dig, det var han. Han fornyede troen. Han rejste dig op, når du faldt. Han tilgav. Han mødte dig om igen og om igen. Og så er du bevaret gennem et langt liv af Guds nåde. Ikke fordi du var noget så vældig, men fordi han var trofast. Og fordi han ikke gik fra dig. Min kristendom, det handler ikke om mig. Jeg er ikke noget spændende. Det handler om ham. Og han er spændende. Han er den almægtige. Han er den, som fuldender kraft i svaghed. Forbildet på det, Paulus skriver her, er både det romerske triumftog med generalen i vognen. Og generalen hos os, hvad heter han? Han heter Jesus Kristus. Han er frelsens fyrste. Hvordan ser hans vogn ud? Du ser den på Golgata. Det er et kors. Det er vognen. Det er sejrstuget. Og mennesker ler og håner og siger til ham, stig ned af korset, lad os nu se. Og han bliver og sejrer. Når de tager ham ned, så er frelsesværket fuldbragt. Så er synden sonet. Så er Satans synd og død besejret. Det ser ud som det totale nederlag, og det er den totale triumf. Ikke lad dig narre af det du ser, men våg at se igennem til virkeligheden. Den virkelighed ordet maler for dig. Triumftoget, hvor henter det sit forbillede? I den romerske general i Kristus. Og i det tog, som bevæger sig ud af Egypt en påskenat for 3.500 år siden. Sammenløbende slaver, fattige mennesker i laser og pjalter, skitne ser de ud, for de kommer ret fra arbejdet i gruvene og hvor de har været.
Og nu toger de ud af Egypt, og ingen kan standse dem. Ikke engang Farao, verdens stærkeste militærmagt. Det er forbildet. Nej, du får ikke ære i denne verden ved at vandre i dette tug. Men min ven, du får ære af den højeste. Han siger, jeg elsker dig, og jeg bevarer dig, og jeg skænker dig al min rigdom. Og så vandrer vi ud i triumftog, du og jeg. Ofte med tårer, ofte med suk, og alligevel vi prøver at øve os i dette og takke. Tænk, at jeg får lov at være med i dette triumftog. Og i det vi takker, så er vi ikke bare de, som er overvundet af Kristus, ved ordet og ånden kaldt ind i Guds nærværet. Vi er også Kristi frigitte. Vi er blevet Guds barn. Men der vi vandrer sammen med sejrherren, så vandrer vi med det krigsbytte, han har vundet sig i sin sejr. Du bærer med dig nådegaver, og det er krigsbytte, siger Efeserne 4. Du bærer med dig andre, som fik lov at finde troen gennem dit vidnesbyrd, og det er krigsbytte. Og du bærer røkelseskar. Hør, hvad Paulus skriver her i kapitel 2, vers 15. For vi er Kristi vellugt for Gud, blandt dem, som bliver frelst, og blandt dem, som går fortabt. En duft af død til død for dem, som går fortabt. En duft af liv til liv for dem, som bliver frelst. Hvem er vel i stand til dette? For vi er en Kristi vellugt for Gud. Hør det. Tag det til dig. Der du sitter. Min ven, du er en Kristi vellugt. Nej, det handler ikke om kropslugter og den slags, men det handler om det vidunderlige. At ved evangeliet bor Guds helligånd i dig. Bor Jesus selv i dig. Og så spreder vellugten sig fra hans nærvær ud over gennem dit liv. Nej, du er ikke fuldkommen. Du er en synder. Og alligevel, du tjener Gud med dine bønner, med dine midler, med dit hverdagsliv. Du ser, og du tjener der Gud har sagt dig, og du er en Kristi vellugt. Men det er heller ikke en følelse, det er en realitet. Og det er fantastisk at tænke på, at i dette øjeblik fryder Gud sig over dig, der du sitter, og han siger, du er en Kristi vellugt. Og så spredes denne vellugten på den måden, at du møder mennesker, som bekender troen, og der kender hjerte slår mod hjerte. Jeg er så heldig, at jeg er ved at få lov at rejse i land og strand rundt og møde Guds folk. Igen og igen oplever dette, jeg møder mit folk. Jeg kender, at vi hænger sammen, og jeg kender duften af alle dem, som tjener Kristus rundt om i dette land og i Danmark, og jeg kender, der er vellugt i det, de gør. En duft af liv til liv. Vi er på vej til samme herlighed, og vi har allerede del i den. Og samtidig en duft af død til død. Ja, for de, som ikke har smagt Guds nåde, og ikke kender Kristus, de siger, holder sig for næsen og siger, kristenmands blod. Det gør man i Norge i stor grad i disse årene. Man siger, væk med denne kristendom, væk med disse kristne, for det er mørkemandstaler, og det er livsødelæggende og livsbegrænsende. Lad os blive kvitt dem, jo før jo heller. For saligheden er der at være fri for dem. En duft af død til død. For de har ikke del i det liv, du og jeg har del i. Og derfor vender de ryggen til os. Ikke blive forskrækket. Det siger sig selv, at når du bærer med dig et nyt liv, som er helt modsat denne verdens liv, så må der blive kollision, og så bliver der afstand. Det er ikke forskrækkeligt. Men bed om, at du må få lov at være en vellugt på den måde, at nogen får lov at ane, hvad du ejer, og får lyst til at følge Jesus. Det sker. Tak og lov. Heldigvis også i dag. Så ender Paulus denne skildring af sejrstuget med at sige, hvem er vel i stand til dette? Ja, han ved, at der er kommet falske apostler til Korint, som nu prøver at ødelægge det, han har bygget. Han siger det slik i vers 17. Vi er i alle fald ikke lig mange andre, som vil gøre penge på Guds ord. Med et oprigtigt sind, jeg sendt af Gud og for Guds ansigt, taler vi i Kristus. Disse falske apostler, de er ude for at skabe penge. De skal have folks opmærksomhed for at tjene. Paulus har i Korint sagt nej til at modtage 5 øre. De ønsker at betale ham. De ønsker at lønne ham. Nej, siger han. Jeg tjener det, jeg trænger med min teltmarkertjeneste. Og så jobber han om natten, og så præker han om dagen. Og så sælger han sit arbejde, og så er de lidt sure på ham, og ikke så lidt sure heller i Korint, fordi han ikke vil tage imod penge.
Alle, som rejser omkring sådan som forkyndere, de tager jo imod penge. Nej, siger Paulus. Jeg er deres åndelige far, og barna skal ikke betale far. Vi kommer tilbage til det i dette brevet, for de har et horn i siden på ham, fordi han arbejder gratis. Men for Paulus er det vigtigt. Ingen skal kunne anklage ham for at slå mønt på evangeliet. Han gør dette, fordi han er tvunget til det, fordi Guds hånd ligger på ham, fordi han er kaldt til det. Og der ligger hans dugelighed. Hvem er vel dugelig til dette? Ikke falske apostler, men vers 4, eller fra vers 3. For der viser, at det er Kristi brev, i kapitel 3, vers 3. Der er Kristi brev blevet til ved vores tjeneste. Det er ikke skrevet med blæk, men med den levende Guds ånd. Ikke på steintavler, men i hjerter på tavler af kjøtt og blod. Denne tilliten har vi til Gud ved Kristus. Vi er jo ikke selv i stand til at tænke ud nu på egen hånd. Det er Gud, som gør os i stand til det. Han, som også gjorde os til tjenere for en ny pagt, som ikke bygger på bogstav, men på ånd. Det gælder hans tjeneste. Og Paulus ved, at han har et anbefalingsbrev, som siger, at han ikke er ute for at male sin egen kage. Hvilket brev er det? Vers 2 i kapitel 3. Nej, det er selv vort anbefalingsbrev, skrevet i vores hjerter, kendt og læst af alle mennesker. Frugten af hans tjeneste i Korint er en levende menighed. Rygtet om den har spredt sig ud over i Romerriket. Man ved om menigheden i Korint. Og hvad er det, som har skabt den? Evangeliet gennem Paulus' tjeneste. Det er ikke mig, siger han, det er Gud. Gennem mig. For den dugelighed, jeg har, den har jeg fra Gud. Denne tillid har vi til Gud i Kristus. Han brugte mig, når jeg kom med korsets ord. Det slog ned, og mennesker tog imod det og blev frelst. En spændende tanke, at du og jeg er brev. Guds brev i verden. Ikke skrevet med blæk, nej, men skrevet med ånden på hjertets tavler, slik at livet dit er præget af, at du hører Jesus til. Og så læser mennesker. Og det er blevet sagt, vantroens bibel er de kristne. Ja, det er det. Og de læser, dette er jo ganske almindelige mennesker som os. De er jo ikke engang bedre end os. De er jo syndere til og med. Og det er meningen, at de skal læse det. For hvad er det, de skal læse? Ikke at det at kalde sig kristen, det er at være åndelig supermand. For det er det ikke. De skal læse dette. De er syndere, frelst af Guds nåde i Kristus. Men dit vidnesbyrd er ikke et vidnesbyrd om din fortræffelighed og om din vellykkethed. Dit vidnesbyrd er et vidnesbyrd om, at du er så svag og så skrøbelig, at du er helt afhængig af Kristus. Hvor skal jeg vende mig? Hvem skal jeg gå til? Herre Jesus, du har det evige livsord, og jeg tror og ved, at du er Guds hellige. Jeg har ikke andre end dig at gå til. Det er vidnesbyrdet. Og derfor slap af, min ven, fra alt det, du skal præstere. Fra alt det, du skal lykkes med. Fra alt det, at du skal være så vældig fortræffelig. Våg at være dig selv i Jesu navn. Og vær klar over, mye mere end du ved, så læser folk dig. Ja, for de ved, hvem som bor i det hus, og de ved, hvem som bor i den lejlighed. Og de ved, hvem han er, og de ved, hvem hun er. Og de ved, at de går i Nordkirken eller i en anden kirke. Og så ved de, at det er kristne mennesker. Du vidner hele tiden, ret og slet ved din eksistens. Før du har sagt et eneste ord, så er du et vidnesbyrd. For folk ved, hvem du er. Min ven, tak Gud for det. Fryd dig. Og vær klar over, at dit vidnesbyrd er ikke din vellykkethed, men at du får lov at være en synder frelst af Guds nåde, et Guds barn. Og det du har at give til de andre, det er ikke din fortræffelighed, men det er ordet om ham, som bøjer sig til syndere og samler dem op. Er der nu, jeg undrer mig over, så gammel som jeg er blivet, så er det det, som står i den gamle sangen, at han standset og tog mig op. Herre, hvad så du i mig? Jeg var vel ikke nu at samle på. Og så siger Herren, jo, for jeg er mægtig til at bruge dig. Midt i din svaghed, så kan jeg åbenbare min herlighed. En Kristi vellugt, min ven. Og dermed går Paulus over i dette billede, som han nu har brugt om Kristi brev, til både at afklæde de falske apostler, og samtidig igen understreke, hvilken utrolig tjeneste han og vi står i. Ja, for disse falske apostler, de vil indføre loven som frelsesvej igen. Men loven, hvad er det? Jo, siger han,
Dødens tjeneste bygde på bogstaver hugget i stein, var omgitt av en slik herlighet og glans at israelittene ikke klarte å se på ansiktet til Moses. Så klart strålte det, enda glansen tok slutt. Bokstaven, han har nevnt det rett foran, bokstaven slår ihjel, men ånden gjør levende. Hva er bokstaven? Det er loven. Det er kravet. Det er den løftede pekefinger som sier du skal ikke. Og loven, hva kan den? Den kan avkle meg som synder. Den kan ikke skape noe, for loven har ingen kraft. Det er Guds lov, og derfor er den herlig. Og derfor strålte det av Moses ansikt når han hadde vært på Sinai og vært ansikt til ansikt med den levende Gud. I den grad at han måtte legge et dekk over ansiktet, så ikke folks oppmerksomhet skulle stanse der. Den skulle videre. Men, sier Paulus, det er klart, fordi det var Guds lov, så var det herlighet knyttet til den, enda loven ble gitt som dødens tjeneste. Lovens oppgave var å avkle oss og vise oss vi var syndere. Nå, derimot, så har Gud gitt oss ikke en ny lov, han har gitt oss evangeliet. Og det betyr, vi har fått livets tjeneste, og vi har fått livets ord. Og derfor vers 8, hvor mye klarere stråler der ikke glansen fra åndens tjeneste. For hadde den tjeneste som fører til fordømmelse en herlig glans, så må den tjeneste som fører til rettferdighet stråle med en enda rikere glans. Ja, det som den gang strålte så klart, har nå helt mistet sin glans, for nå stråler en herlighet som er så uendelig mye klarere. Men når det som tok slutt strålte så herlig, hvor mye herligere er ikke da glansen av det som består. Jeg har møtt en del mennesker som sier evangeliet, ja, det kan vi. Det er vi ferdig med. Vi går videre. Min venn, da har du ikke skjønt noe av evangeliet. Den som har grepet evangeliet, kommer aldri lenger, trenger aldri mer. For ordet om Kristi herlighet, det er selve nøkkelen. Det er det alt henger på. Evangeliet er en Guds kraft til frelse. Og derfor må du høre godt etter når du hører forkynnelse. Er det evangeliet om Jesus som lyder, eller prater de om alt mulig annet? Og fine blomster, prekener og flotte betraktninger om siste tur til Italia, eller siste bok jeg læste. Ja da, det er så greit, men det frelser ingen. Hva frelser? Ordet om Jesus. Og det ordet har herlighet. For fra det ordet stråler Guds herlighet. Og i det ordet møter du Guds ansikt og Guds hjerte. Derfor er evangeliet det viktigste av alt. Og derfor er det avgjørende at vi som preker, at vi preker evangeliet. Ja da, vi skal preke både lov og evangelium. Synden må adresseres, ellers har du ikke bruk for Jesus. Men vi kan aldri stanse ved synden og dens elendighet, for det er jo evangeliets vidunderlige gave. Det løfter meg ut av synden, inn i Guds nærhet og skjenker meg himmelen og sier til meg, alt er ditt, vær så god. O Jesus, åpner du mitt øye, så jeg kan se hvor rik jeg er. O Jesus Krist, forøk meg troen, så jeg må se min herlighet i hans herlighet. En forunderlig tjeneste å få lov å løfte Jesus frem, så mennesker ser det og griper det. Han døde for meg. Gamle prost Tormod Sæther, som er død for mange folk i år siden, han sa det, nå er min teologi blitt meget enkel, han lå på dødsleiet. Den består av 4 ord. Han døde for meg. Og det var det dreide seg om. Det er det som bærer når jeg skal vandre over dødens port, eller gjennom dødens port. Når jeg skal ut av denne verden, det er én ting som holder. Han heter Jesus. Og det er herlighet. Og Paulus har sett det. Og derfor stråler det av ham. For meg er livet Kristus. Og dermed er døden en vinning. Jeg vet ikke noe annet, og jeg vil ikke vite noe annet blant dere enn Jesus Kristus og ham korsfestet. Da er man ikke i langfredag, da er man i seiersfredag. Da er man i lovsangsfredag. Da er man i triumffredag. Han på det midterste kors, han har seiret. Og han har seiret for meg, og han har seiret for deg. Nei, det ser ikke ut av noe, jeg er helt enig. Et kors, et torturredskap, et henrettelsesredskap. Men Kristi seierstog og hans triumfvogn, har du sett det? Grepet det? Slik at det får lov å fylle deg med takk og lovsang. Vi har en vidunderlig tjeneste, for vi bærer livets ord. Og derfor vers 12 i kapittel 3, siden vi har et slikt håp, går vi frem med stor frimodighet.
Vi gør ikke som Moses, som lader et slør over ansigtet, for at ikke Israels folk skulle se, at glansen bleknet og tog slut. Og så bruger Paulus denne gamle beretning fra Mosebøkene på en original måde. Han snur dette og siger, det er Israels situation, det er jødernes situation. Moses lader sløret for ansigtet, og sløret er blevet liggende til denne dagen. Slik at de ikke er i stand til at se Kristi herlighed. De er fanget i loven på en sådan måde, at de har vendt ryggen til Jesus, Messias. Derfor går evangeliet videre til folkeslagene. Derfor får du og jeg det. Og så er det Paulus' bøn, at Israel må blive frelst, kan du læse i Romerne 10. Men i denne sammenhæng, så siger han vers 15, ja, også i dag ligger sløret over deres hjerter, hver gang det bliver læst fra Moseloven. Men når de vender om til Herren, bliver sløret taget bort. Jeg fik lov at være landstyreleder i Israels mission i 7 år, og fik lov at være i Israel en masse gange, og mødte messianske jøder, som fortalte mig, når er jeg omsider blevet en hel jøde. I mødet med Jesus Messias har jeg fundet, hvem jeg er, og hvad jeg er. Kristus har defineret mig som Guds barn, som Guds frihed. Det er evangeliets vidunderlige mulighed. Det sætter mennesker fri. Og i den sammenhæng, Herren, det er ånden, og hvor Herrens ånd er, der er frihed. Frihed fra alle kravene. Jeg skal, jeg bør, jeg må, jeg burde, jeg skulle. Og så sitter så mange kristne mennesker fast med alle disse må og skulle og burde. Min ven, kan ikke du lægge dem fra dig under stolen nu? Og så tager det. Du er fri i Kristus. Han står ikke og kræver af dig, at du skal læse så og så mye, bede så og så mye, give så og så mye. Han siger, alt er dit. Og så lad ånden få lov at føde trangen til uret, til bønnen, til det at være giver. Ikke som en pligt, men som en nåde. Tak, at også jeg får lov at være med. Evangeliets frihed. At være Guds barn og få lov at leve i den frihed, hvor jeg ikke skal og må, og har en streng herre, som hele tiden holder øje med mig. Nej, for han er min kære far, og han elsker mig. Og jeg er, før jeg har gjort noget som helst, en vellugt for ham. Til hans glæde. Tænk det. Du? Nej, det gælder ikke mig, siger du. Det gælder kanskje dig, for du er jo prædikant. Det gælder kanskje Arne, for han spiller. Nej, jeg er bare et lille hverdagsmenneske. Jeg er vel ikke værd nogen ting. Jo, siger Herren. Du er dyrebar, du er elsket, og det er dig, Herren taler til og siger, du er en vellugt for mig. Jeg fryder mig over dig. Og så er du midt i en spændende proces, og det skal vi afslutte med, for det står i vers 18, i forlængelse af dette, Herren er ånden, og hvor Herrens ånd er der frihed. Og vi, som uden slør, altså sløret er borte, det er sløret, som lå for Moses ansigt, vi som uden slør for ansigtet, ser Herrens herlighed, som i et spejl. Vi bliver alle forvandlet til dette billede, fra herlighed til herlighed, og dette sker ved Herrens ånd. Du sitter på stolen, og kanskje har du lidt vondt i magen, og kanskje tænker du på et eller andet, du skal i eftermiddag, eller også tænker du på en regning, du skal have betalt, og så er der det ene og det andre, som tumler rundt i hovedet på dig. Min ven, akkurat nu ved du, hvad som sker. Du er under forvandling. Du er under åndens forvandling. Han arbejder i dig gennem ordet. For du ser Herrens herlighed som i et spejl, og spejlet har du her. Vi ser det ikke synligt på den måde, at vi kan se Guds ansigt ændre. Det skal vi den dag, vi når frem til den evige herlighed. Men allerede ser jeg Guds ansigt i Kristi ansigt. Og Kristi ansigt møder jeg her, i dette ord, i livsordet. Og derfor er dette ord så vigtigt. For her får jeg lov at skue Herrens ansigt. Og mens jeg ser, så arbejder han på mig, og så forvandler han mig. Jeg har sikkert nævnt det mange gange, men lad mig nævne det en gang til. Bliv med mig til det nye Jerusalem. Og så står der i Åbenbaringen 21, at byens grundstener bærer navnene på lammets 12 apostler. Lad os gå bort til den nærmeste grundsten. Det er en ren perle. Den stråler af herlighed. Hvad står der? Andreas fra Bethsaida, Jesu disciple. Johannes og Jakob fra Bethsaida og Kapernaum, Jesu discipler, rene perler. Hvad har skjedd? Ånden har gjort sin gerning. Og når det nye Jerusalem er åbenbart, når Herren er kommet igen, så fremstår de i den herlighed, han har skænket dem.
uden synd, fuldkommen retfærdig, fuldkommen hellige og herliggjort, slik det sømmer sig den evige verden, som du og jeg er på vej til. Men vi kunne lige gerne have læst på den sten, hvor der står Arne, Berit, Kjetil, Hans, Svein, Tove og så videre. Og så siger Herren, du er elsket, du er dyrebar, og jeg arbejder i dig for at forvandle dig til Kristi lighed. For når vi ser ham, skal vi blive som han er. Og det er det, du går midt i, uden at være klar over det. Så vandrer du midt i en forvandlingsproces, som du ikke har kontrol over, som du ikke er i stand til at følge, men som er den hellige ånds gerning i dit liv. Og derfor er det utroligt at være en kristen. Og derfor er det utroligt at vandre med Jesus. For han arbejder med dig og på dig fra dag til dag, helt til det øjeblik, du lukker øjnene i døden. Der er vi fremme, og der fuldender han værket, slik at når vi så møtes igen i opstandelsens morgen, så er vi nyskabt likedannet med Kristus. En ufattelig fremtid og en ufattelig herlighed. Og der får det bare være, at dette sejrstoget ser skrøbeligt ud. At mennesker håner og spotter og siger, at det der er vel ingenting. Den dagen ved du og jeg til dybet af vor personlighed, det var selve livet, det drejede sig om. Det var Jesus, det drejede sig om. Min ven, tillykke med at være med i Kristi sejrstog. Tillykke med at bære røbelseskar, bevidst eller ubevidst, til Herrens ære. Tillykke med at være i forvandling ved Herrens ånd, frem til hans billede er blevet tydelig i dig. Du er med på noget stort, noget grænseløst stort. Og derfor, Gud være tak, som altid fører os i triumftog i Kristus. Herre Jesus, tak for dette ufattelige, vi er med på. Vil du i nåde hjælpe os til at ane det og se det og tro det. Og Herre, vil du fortsætte din gerning i os frem til din dag, så dit billede kan blive tydeligt i os. Herre, så forvandlingen kan fuldføres. Tak for Golgata. Tak for din død og din sejr. Tak for din opstandelse. Og tak, Herre, for det levende håb. Men tak også for dagen, du giver os nå, og for livet, du giver os nå. Herre, hjælp os til frimodigt at følge dig, der du har sat os. Amen.